Jeg er Tony. Det er faktisk ret vildt at have det her ansvar. Nogle gange så er det nogle meget tunge og dyre ting, jeg løfter. Og en forkert opstilling, så vil kranen vælte. Kommer som hverdagens held for at hjælpe nogen, som ikke kan løfte noget uden en kran. Man tænker ikke over, at man bruger fingrene til at styre kranen. Det er lidt ligesom at bare bruge armen til at løfte.